Nu sådan et eksperiment der, eller sådan et forsøg med dyr. Mm. Tror du, det gør noget som helst godt? Nej, det tror jeg ikke. Nu har jeg været ansat her i 15 år. Jeg har ikke oplevet en eneste indsat, der har haft godt af at blive udfordret eller udviklet. Men I er vel nødt til at prøve noget, er I ikke det? De kommer sgu aldrig ud herfra. Så man skal bare opgive dem, eller hvad? De kommer til at sidde i en celle resten af deres liv og klo ind i en væg, så får de en times frisk luft om det. Om 40-50 år, så dør de, så begraver vi dem. Der er sgu ikke nogen, der kommer til at savne. Det er sådan, det er. Men vi er nødt til at tro på muligheden for udvikling. Det er jo dig, der er præst. Du må tro, hvad du vil. Men hvis du spørger mig, så lad dem da være i fred. Lad os skrue op for medicinen, og så lad os håbe, det ikke bliver alt for gammel.